Vi er på Værkstedsmuseet i Kerteminde, som rummer Dansk Husflidsselskabs store samling af både husflidsarbejder og redskaber. Gennem rigtig mange år tilbage fra 1873, da selskabet blev stiftet og indtil nu. Og alt, hvad der omgiver mig her på museet, det er håndgjort lige fra den mindste lille prøve i broderi eller knipling og til den blå stue, som jeg sidder i her. Kernen i samlingen er faktisk en pædagogisk samling. Det er nemlig den modelsamling, som Husflidsselskabet grundlagde i 1874, og som er blevet udbygget gennem årene. Og især i Husflidsselskabets velmagtsdage fra 1930 til 1950 blev der fremstillet rigtig mange modeltegninger. Og her på museet har vi de modeller, der blev fremstillet efter tegningerne. Og mange af dem er jo aldrig blevet brugt, så de står lige så friske og nye som den dag, de blev fremstillet. Og det gælder både træarbejder med forskellige udskæringer, det gælder huggehusarbejder, det gælder mange forskellige tekstiler, mange forskellige kurve i mange materialer og teknikker. Og derved fremstår det som en ret enestående samling. Men det er samtidig en samling, der har haft en meget omskiftelig tilværelse. For den har altid fulgt de steder, hvad skal man sige, de højborge, som Dansk Husflidsselskab har haft rundt omkring i landet, hvor de uddannede husflidslærere. Og går vi tilbage til omkring 1900, så var det på Ladegården på Frederiksberg i København. Senere flyttede modelsamlingen med til Kalundborg, hvor man havde en landshusflidsskole, som man kaldte den, hvor man uddannede lærere fra 1930 til 1950. Og senere kom tingene her til Kerteminde. Omkring 1950, hvor de faktisk har befundet sig siden i tilknytning til de bygninger, hvor vi er nu, hvor den tidligere Husflidshøjskole har haft til huse. Og nu flytter samlingen igen. Den flytter videre til Jylland, den flytter til Ringkøbing Skjern Museer, som i fremtiden vil varetage denne her samling. Og den kommer til at opholde sig eller blive opbevaret og udstillet i nærheden af den danske husflidsefterskole, som ligger i Skjern. Så på den måde bliver den ved med at følge nogle af de højborge, som Dansk Husflidsselskab har skabt gennem tiderne. Den bliver således skilt fra Dansk Husflidsselskabs sekretariat, som flytter til Odense. Det har derfor været af stor glæde og også af stor betydning for os, der har arbejdet med museet gennem årene, at samlingen nu kan blive dokumenteret på film. Og siden Dansk Husflidsselskabs velmagtsdage i 1930-1950 med mange modeller og mange idealer og retningslinjer for, hvordan tingene skulle laves, så er der jo kommet nye ting til her i samlingen. Og det er ting, som husflidsfolk har fremstillet rundt omkring i landet, som har et personligt udtryk, som er måske nok er inspireret af de gamle håndværk og de gamle teknikker, men hvor der er brugt nye materialer og nye udtryksmåder. Og nogle af de ting har vi også her på museet. Det har derfor været vigtigt for os i den her film at fortælle og at sætte fokus på dels de gamle ting og hvad de er blevet brugt til, dels fortælle om mennesker og begivenheder, der har haft betydning i Dansk Husflidsselskabs historie, men også at vise, at nutiden eller at husfliden lever også i nutiden. At rigtig mange husflidsfolk i dag arbejder med husfliden på nye måder. Og så udover at vi fortæller om de ældre husflidsarbejder, om træ, broderi, kurve, vævning, så har vi også lavet nogle nutidige husflidsfolk vise deres kunde og færdigheder i forskellige husflidsarbejder. Hvis nogen er interesseret i at fordybe sig lidt mere i husflidens historie og i den ideologi, der ligger bag ved Dansk Husflidsselskab, så er der en række bøger, man kan fordybe sig i. Og dem vil jeg lige vise frem her. Den første, jeg vil vise, er den, der hedder Den ideologiske husflid, som blev udgivet i 1980. Og den fortæller faktisk historien fra 1873, hvor selskabet blev stiftet, og op til omkring 1930'erne. Især omkring den ideologi, der ligger bag, men også med rigtig mange eksempler på de undervisningsmodeller, som man også kan se her på museet.
Dernæst er der Husflidens ansigter, som er en bog, der blev udgivet i 1998 i anledning af Dansk Husflidsselskabs 125 års jubilæum. Og den fortæller både om nutidige ansigter, kan man sige, men også om fortiden og om den undervisning og den ideologi, der har ligget inden for Husflidsselskabet. Og sidst, men ikke mindst, har vi bogen, der hedder Tingenes Fortællinger, om at lære det gode liv. Og den fortæller om de 20 år, man havde en skole i Kalundborg, Landshusflidsskolen, hvor man uddannede lærere i husflid igennem 20 år. Og den er baseret på et forskningsprojekt, som blev støttet af Kulturarvsstyrelsen tilbage i 2004, hvor den så også er udgivet. Og den fortæller både om, hvad Dansk Husflidsselskabs uddannelser betød i de 20 år, hvad det betød for Kalundborg som by, hvad det betød for Dansk Husflidsselskab, og hvad det betød for det enkelte menneske, der blev uddannet som husflidslærer.